Hej, velkommen til. Hej. Okay. Det første spørgsmål, det er til dig, Anders. Ja. I sidste sæson mødte Hobro og Vendsyssel hinanden 3 gange. Hvor mange gange vandt Hobro? Eller tabt? Har de vandt eller tabt? Tabt. Jamen, det blev desværre ikke til nogen sejre. Det blev til 2 nederlag. Det er rigtigt. Alt om klubben, inden jeg kommer til. Det må jeg sgu sige. Det var godt, det er ja. Imponerende. Det næste spørgsmål. Ja, 2-1. Til dig, Just. Ja. Den 29. oktober 2011 vandt Hobro 4-0 over Vendsyssel. Hvor mange mål scorede Daniel? Jeg tror, han lavede 2. Jeg tror, fordi faktisk jeg selv lavede 2, at der Daniel lavede 2 også. Kan det passe, det den kamp? Det er der, hvor han er kantine, ikke det? Jeg siger 2. Det er rigtigt. Sådan. 1-1. Det var faktisk et godt spørgsmål. Det næste er til dig, Anders. Hvor mange spillere, som har spillet i Hobro, spiller i Vendsyssel nu? Vil du have valgmuligheder? Ja, det vil jeg faktisk gerne. Nej. Ingen styrke. Jo, 4 eller 5? 4 eller 5. Arh, det er stensikker 4. Der er ikke plads til flere, der oplever det. Er det truppen? Ja, det er bare truppen. Det er jo det er træneren, hvis jeg er med jo. Han har selvfølgelig også været der. Men, ja. Så, vi svarer 5. Ja. 5. Kan vi få navnet? Ærgerligt. Vi kan lige prøve. Altså, det er jo Åstrup og Sli og Overby. Hvad fanden er du med? Og Vestergaard? Ja, det ved jeg. Hvad er det, han skulle aldrig være det i ro. Hvem er den sidste? Det er gerne til at træne. Ja, det gør jeg. Jeg tror, det er træneren, de har til mig. Altså, så tæller det ikke jo. Jeg sagde uden træner, siger jeg 4 jo. Det er 2 rigtigt, mod 2. Er der flere, der er spændt i ro? Det var nogen, der kan hjælpe nu. Jeg tror sgu ikke, der er det. Jeg svarer faktisk rigtigt på det jo. Det næste er så dig. Ja. Hvor mange sæsoner har Hobro og Vendsyssel spillet i række sammen? Valgmuligheder? Ja. 8 altså i nyere tid. 8 eller 9. Det er valgmuligheder. Så vidt jeg ved, så er Vendsyssel lige nu, hvor du er den. Jeg hører lige på en makker her, vi støtter meget hinanden. Det kan man sige, det er jo rigtig nok, at vi kun har spillet med Vendsyssel faktisk i år. Fordi før havde de i øjne. Men hvis man ser bort fra det, så tror jeg faktisk, at vi skal se tilbage til 2003, så vurderer, at det jo må så være 9 sæsoner, fordi at vi rykkede op dengang fra Danmarkserien til anden sæson, hvor vi så mødte i øjne første gang. Det er mit svar. 9. Er det korrekt? Rykker vi op i 3? 3-4. Eller var det 4? 4-5? 6-7? Nu er tiden snart gået. Jeg var lige ved at sige, at det er det. Jo, jeg siger 9. 9. Det er korrekt. 9 sæson. Det er godt. Ej, vi har lidt mordet, han har det jo handler om vores egen klub, ikke? Næste spørgsmål. Ej, jeg ved okay med det. Jeg vil sige, at jeg er imponeret. Dybt imponeret. Ja, hvad siger vi? Sidste sæson var Mads Schuss topscorer. Det har ikke været der længe. Hvor fik jeg ikke den? Og Vendsyssel topscorer var Simon... Vendsyssel topscorer var Simon... eller en PH. Ja. Blev topscorer i Vendsyssel. Hvem scorede flest mål? Det er ingen tvivl om. Det gjorde Justi. Der står jo på papiret, at det blev 9. Jeg hørte noget om, at han stjålede en, så egentlig er det rigtigt kun 8. Men han får den. Han lavede 9 i sidste sæson. Klar topscorer. Ja, tættere også 10, mere, tror jeg. Også mere end Vendsyssel. Jeg tror, han får lavet 7 deres topscorer. Jeg ved ikke, hvem der er. Hvad var det, han hed? Simon? Nej, Søren. Søren Philip. Philip. Nå, så er det måske kun 6. Nej, han får 7. Så siger han, Just er med. Han lavede 9. Ja, Just. 3 ud af 3, mand. Sæt imponerende, mand. Kraftigt, men det sidste spørgsmål til Just. Ja. Hvor mange tilskuere var der sidst, vi mødte Vendsyssel hjemme? Vil du have en valgmulighed?
Det var der, der var 1380 eller sådan noget. Så vidt jeg har hørt. Vil du have valgmulighed? Eller vil du bare svare? Jeg siger 1380. Ej, du satte sig. Jeg satte sig på 10. Selvom det var 1231. Hvad? 1380. Altså er det sådan noget på tal? Er det sådan de valgmuligheder? Er det sådan noget på 1381, eller er det sådan længere frem? Nej, jeg siger 1380, jeg stoler på min eget initiativ. 1380. Det siger jeg bare. Det er forkert. Nej! Du skulle lige have taget 10, ikke? Nej! Det er sikkert ikke meget godt. Det er sygt, du siger det der, for jeg tror faktisk, det var 1380. Der står 1370. Nå, så fik de sgu 10 ind, så op den måde. Nå, men nå. Så står den jo lige, hvis vi skal være helt... Så siger vi det. Jamen, jeg vil godt give ham den der. Det er sygt, det er godt givet. Jeg synes, det er meget godt givet. Jeg synes, der skal stå 3 sådan. Hvad var det? Hvad? Nej, det er givet ikke. Videre. Sådan, så er du tættest på. Tættest på? Ja. Hvor langt er der imellem Hobro og Hjørring? Tættest på. Jeg siger... Altså bare antal kilometer, jo. Det er ikke nogen point i turneringen lige nu, eller nej. Jeg siger... 90. Eller 100, ja, det er sgu noget af den stil. Jeg siger 90. Det er lige langt nu, det der. Jeg tror, der er... det er lige langt nu. Jeg tror, der er 87. Ja, okay. Jeg har faktisk lige været op, altså. Det er ikke så lang tid, jeg var oppe og sætte i skærmen nu. Det er sgu godt med. Jeg byder på 90. 90? Okay. Ej, det er for tæt på. Jeg er nødt til at ligge på lidt nu. Hvad er det sige? 90? Kom ikke over 90, så er det lige nu. Ja, ja. 87. Hvad er svaret? Hvad er svaret? 87. Ja. Mads, han har vundet. Der er 106 km. Hvor kæft, er der 100? Det ligger der også bare til, langt ikke. Væk, altså. Vi kører meget bedre bil, og det kan ikke tælle forkert det der kilometer. Det tror jeg. Jeg tror, det er cirka, der er 90. 87 lige med 88,5. Hvis det er ude for gården, det er det, jeg regner med. Der er 90. Det er jo det. Og det er jo også det, du tænker på. Ja, altså. Eller. Hvad vil I sige straffen der? Hvad straffen der? Det er vel bare en dag, hvor jeg skulle ud. Ja, det var en god idé. Kan du komme op her? Nej, den er den for mig. Jeg synes faktisk, det er en rigtig, rigtig god idé. Anders og familien lige skal komme ud og på gården. Og så skal Anders komme op her. Så skal han have pigerne med, så skal de kæle lidt for de små kælinger. Det var en god idé. Så har han regningen med.